easier. They're called the silica terraces. We actually call them the primrose terraces. The primrosy colour is more evident when these are dry. So at the moment, they're just terraces. They're 700 years old, formed because of the Champagne Pool. To dissolved in the water of the Champagne Pool is a mineral called silica. It's the most common mineral on the planet. Makes up 98% of the Earth's crust. It's on every sandy beach, it's in every rock, so silica. So silica-rich waters flow out of the Champagne Pool. As the water flows down, this is running water, you may not see it, but it is flowing. As the water flows down, it dries with either wind or sun. Once the water dries, it leaves behind a light powder called silica. And over the last 700 years, it started to dry in layers. Layers and layers and layers. 700 years went by, and it's over a meter and a half thick, so almost this high. So it's really strong like concrete, unless you know where it isn't. So this area here suggests that it's hot. This area is very hot. Så er vi altså kommet til et vandfald mere på vandet. Vores busstur. Det skal være en eller anden med, at der kommer meget, meget vand ind i noget. En eller anden lille spand, eller også vi møjst har det noget. Jeg kan altså høre den kamera nu. Der kommer altså 200.000 liter vand igennem i minuttet der. Det er mange. Det er sådan lidt ærgerligt, at man ikke tog dronen noget. Det havde gået meget pænt. Nej, nu vil jeg ikke mere. Nej, ikke mere. Det er bare en lille vildt vand. Oh ja, vi har en regnværsdag mere end i Zøland. Det er sådan 70-30, tror jeg, snart. Så er dagen kommet, hvor vi skal til Wellington. Og vi har en lille bustur, og så har vi 6 timers togtur. 6 timers togtur forud. Hvis jeg skulle slappe af, så slappe jeg kraftigt mig også af. Filmer du?
Kan du se, hun stadig gerne flyve drone? Der går et problem, der ikke er signal i tog. Bare bedre? Nej! Det er et umuligt projekt. Så var der signal. Jeg kan ikke trække den fornanden op, fordi der er så meget undertryk i. Det passer så godt sammen. Så er vi altså ankommet til hovedstaden i Wellington efter 5 timers togtur. Det er fedt. Folk har fået deres ting. Jeg filmer. Nu skal vi bare ned til vores hostel. Og så skal vi have pizza i aften. Det bliver så godt. Det bliver så godt. Det burde fylde sig for sig selv. Ej, Martin. Hvorfor? Så fik vi lige vores værelse. Det var på tide. Bare lige en elevatortur. Hej! Det er så træt at dø i en tørre snor. Jeg håber fandme, der er et par af de undervisere tvang rundt. Det håber vi også. Ellers er jeg i problemer.